Startnummer 2, startnummer 4, Therese Helleberg Simonsen, fødselsholdsklar, næste plads, Cecilie Rein, og Cecilie Rein, hun skal ride LA. Du fører! Du fører! Og nu vil jeg lægge ud. Vil du have en drej? Ja, tak. Det er fandme godt lige fra den næste. Og værsgo rid til Hanna. Hvad er der farligt? Og Tatters Alpine-ridklubben er det eneste hold, der var fejlfri i første runde. Og ruder med forbi. Godt, Michelle. Go, Michelle. Go, Michelle. Det er typisk mig. Michelle, vil du ikke ned i ridehuset? Eller hvad? Jeg vil gerne se de andre. Ja, så strik herovre. Ja. Meget gerne. Den er lidt. Der sker ikke noget. Jeg ved ikke, at det sker godt. Bare lige mærke, hvor det han var helt Nå, enden er god.